Hej og velkommen til Movie Miller. I denne video vil jeg gerne vise jer, hvordan I kan snyde i Mojave. Gå ind på jeres internet. Gå ind på Mojave. Så gå ind på dr.dk/spil Mojave. Den øverste. Så gå ind på start spil. Og så loader den. Gå ind på instruktioner. Højre klikker du. Play. Der er en masse billeder frem. Så går du næste side. Så er bilen helt sort, og det plejer. Så har du 50.000. Bum, bum, bum. Og der er nogle af tingene kan du slet ikke købe. Kan du ikke købe, fordi og man kan heller ikke se, at du har købt det. Og der skriver vi lige og det kan der så ikke stå. Og det kan der heller ikke stå. Men så skriver vi bare okay. Indtræk kan man heller købe. Den kan man heller købe. Botthorn. BMW Center, så vi kan se de frække tidspunkter. Kør. Ja, vi kører cruise og få noget cruise. Og så kan jeg lige vise jer en ekstra del her, hvis I trykker højre klik igen, play, så holder jeg, hvis jeg nu gerne vil spille den her, så venter jeg bare på, så venter jeg bare på. Og nu skal I lige se den sidste del af det her snyd, det er, jeg kan lige køre helt en masse biler, så her, når det er udløbet, der vil her vil livene på holde med livet, så jeg er næsten død, her, så, hvad fanden, okay, undskyld, det plejer bare ikke at ske. Nå, det var min video til hvordan du snyder på Mojave.